eventyr. Ib, Bjørn, Delit, mødet. Goddag. Goddag. Hvad hedder du? Jeg hedder Ib. Jamen, jeg hedder Bjørn. Skal vores hunde lege sammen? Det kan de godt. Jeg har min hund lige her. Jeg har min hund lige her. Min hedder Fido. Min hedder Rolf. Fido, vil du lege med hende? De mødes godt, hva'? Ja, de mødes Det er rigtig et rigtig godt møde, det her. Ja. Skal vi ikke være venner? Skal vi ikke stille os herhen? Jo, det kan vi godt være venner. Vi stiller os lige herhen. Nå, men jeg tror mig og Futte, vi skal til at hjem nu. Okay. Jeg tror også mig og Rolf, vi skal tage hjem. Så vi ses. Farvel. Kram i knus. Farvel. Farvel. Ib og Bjørn på eventyr.